Cigaretter. Her. Og Monse er umættelig med slangens vidunderlige cigaretter. Indtil slut. Der er ikke flere tilbage. For nu at oprette tabet af de særlige cigaretter, ryger Munse nu mere og mere af det vanlige tobak. Men så... Jeg er kræften. Du var for grådig. For vores virkning. Lad os se hans lunger. Røntgenskærm. Ja. Tjæren har sat sig som et tykt lag i hans lunger. Det er, hvad der er tilbage af hans lungekapacitet. Ha, den lille visne klump der var engang hans hjerte. Kræften, den overgørelse. Ja.